så jeg snakker nok en del om solen. Og så er der skibe. Jeg tror, det er lige værd. Eller har jeg jo kravs? Hvad er det? Og ser det lækkert her fra geoparken. Værsgo. Du må gerne se det. Gletsjeren fra nord begynder stille og roligt at bevæge sig fremad. Prøv at stoppe.